got me screaming for more. Altså, i dag så skal vi lave en jellybeans challenge. En disgusting jellybeans challenge. Så åbner vi det lige. Og ja, så vi leger det der, at vi har sådan en her mega nederen spørgsmålsvej. Som vi kender noget til. Ja. Vi har slet ikke stillet svarene. Det er her. Spørgsmålsspil. Spørgsmålsspil. 500 spørgsmål om livets goder. Livets mange goder. Og hvis man svarer eller hvis man spiller... Når man svarer forkert, så skal man spise en jellybeans. Ja. Og hvis man spiller den... Man skal slutte den. Hvis man spiller den ud, så bliver man skudt af den her. Ja. Okay, det var ikke særlig mange. Ja, det er lidt svært at se. Ja, nu kan I godt se det. Jeg fik den her skål i konfirmationsgave. Virkelig happy. Sådan. Hvad er det? Er det perler? Jeg aner det ikke. Et eller andet. Okay. Alt for at starte med at spørge. Er den gode smag? Eller... Vi tager drikke en nektar. Hvor skal man læse fra? Okay, vi tager drikke. Hvilken drik drak de græske guder fra Olympen? 1. Øl. 2. Vin. 3. Nektar. Øl. Nektar. Øl. Nektar. Okay. Så jeg kan lige få et ordentligt godt look. Det er enten Stinky Socks eller Tutti Frutti. Den er sej. Prøv at tykke om. Ja, spil ud. Kom med, du har spillet ud. Har du ikke også tykke om? Nej, jeg har spillet ud. I toilettet. Pis! Ej! Stinky socks eller Tutti Frutti? Ja. Bon appetit. Okay, det er lidt spejlvendt for jer, men fuck det. Hvad er det? Tutti Frutti? Nej. Hvad helvede? Okay, din tur til at... Din tur. Det der, det er regler. Ja, det... Vi har brug for regler. Puh! Hvad helvede? Luk den anden. Jeg prøver lige en gang til. Rigtigt eller forkert? En af verdens dyreste kaffer, Kopi Luwak, har været en tur gennem desmerkattens mave, og bønnerne bliver opsamlet fra dyrets afføring. Rigtigt. Ja! Hvorfor fuck skulle der komme et handicappet spørgsmål om det der, hvis det ikke var for... Det er Hvis ikke. det ikke var rigtigt. Fuck, hvor klamt. Okay, jeg bare smidt det op. Okay, vi tager dyreting og sager. Med hvilken 4 ting skal en hummerlave krydres? Kommer der ikke nogen eksempler? Nej. Hvordan fanden skal jeg vide det? Det er noget som der er ost. Noget som jeg elsker at putte på popcorn. Og så bare noget generelt jeg elsker. Og så noget der starter med frø. Eller slutter med frø. Okay. Ost. Nej, det er noget der er på ost. Det der klamme ost der med de der små brune nummer i. Hvad hedder det brune? Nakkeost. Okay, skal vi bare sige noget for den forkert? Ja. Velkommen. Nå. Dildfrø, sukker og salt. Fuck det. Det er en tandpasta eller blåbær. Blueberry. Jeg må lige godt ja. Ja. Det er blåbær. Det smager pisse godt. Okay. Dufte. Jeg er god til dufte. Mine produkter, de dufter godt. Hvornår dufter en parfume stærkest? Før et uvejr eller under et højt tryk? Under et højt tryk.
Før du var. Tag en blå. Nå, Tutti Frutti. Ja. Tutti Frutti. Fuck sake. Er du sikker? Okay. Okay, jeg vil Det gerne... smager mere af tandpasta. Det der. Tutti Frutti, det smager så fucking meget af tandpasta. Det gør det. Slemt. Nej. Det smager godt. Kender du ikke det der, når man til tandlæge, så får man sådan... Så køber man sådan nogle blå nogle med stjerner i, eller sådan noget. Da vi var mindre, og så får man altid lov til at presse ud og så smage på det. Ja, ja. Det smager godt. Drikke. Hvordan drikker hollænderne deres genever? Fuck det. 1 med is, 2 iskold, 3 med kaffe. Hvad fanden er Genever? Det ved jeg sgu ikke. 2'eren. Er det rigtigt? Ja. Hvad omgiver en is-surprise? It was at this point Sigurd knew that Benny would get it wrong. Salt, karamel, jordbær, chokolade. Er der flere ting eller en ting? Marinsmassen isolerer isen, så den ikke smelter i ovnen. Ja, Ja. så skal du få en blå en. En dårlig? Det smager bare det der. Mint tandpasta. Det smager godt. Okay. Det var bare... Den her vælger jeg selv. Dufte. Rigtigt eller forkert? Giv mig det en gang til. Krydernelliker laves af umodne bær fra et tropisk træ. Sikkert ikke. Sikkert ja. Sikkert ikke. Sikkert ikke. Forkert. Krydernellike er tørrede blomsterknopper. Okay. Hvor meget er en vinprops volumen af luft? 1. 45%. 2. 65%. 3. 95%. Giver det 3. 95%. Okay. Græs. Jeg tager pære eller bussemand. Jeg Jeg håber, det er bussemand. Ja, det smager godt. Kender du de der lakridsrod? Hvad så? Lakridsrod. Dem der jeg købte på Bornholm. Nå ja. Bussemand smager det. Var det dårligt? Nej. Jeg elsker bussemand nu. Nej, nej. Nej, så er det bare. Åh! Eftersmag god. Du får drikke. Fremstillet Der er vin i Iran. Nej. Ja. Okay. Fuck, det er langt. Men jeg tager en hvid en. Det er enten... Rødnæg eller... Nej, det er enten Baby Wipes eller coconut. Coconut. Nej, du skal tage den sammen som mig. Nå, bussemand. Ja. Det er enten bussemand eller juicy pære. Det smager kunne da slet ikke ligesom lakrids. Lakridsrod. I starten smager det lakridsrod. Jo, det gør. Prøv lige. Du fik da juicy pærdingsbasser. Jo! Fandme en dårlig juicy pære. Det lugter som en juicy pære. I hvilket hav lever der en udryddelsestruende belugastrøjer? Gætter på det der store blå hav der hænger sammen med alle andre hav. Lille Stillehavet. Nej. Det er Rødhav. Han er gæt. Sølhav. Det er Kaspiske hav. Den Den kan veje op til 1 ton, og nu må der kun fanges 50-100 fisk årligt. Super. Du skal spise. Jamen så vi skal tage en virkelig dårlig en nu, så det skal være nu. Rødnæg eller popcorn? Jeg spiller den her ud, hvis det er rød. Nej, det må du ikke.
Det skal kommenteres, det her. Var det rådnæk? Er du okay? Jeg fik det på trøjen. Ja, det Ja. på trøjen. Det er lidt spændende. Lad bare gå bagfra. Hvad? Okay, godt. Hvad er verdens dyreste instrument? Violin, guitar eller flygel? Guitar. Violin. Men det her, det er enten rådnæk eller popcorn. Ligesom det folk. Hvad nu? Det var ikke færdigt, det var pis, mand. Det er jo ikke popcorn, men det smager alligevel lort. Hvad så, mand? Nej. Hvor mange hvor mange kalorier forbrænder man ved en halv times rask gåtur, hvis man vejer 90 kilo? 1. Cirka 110 kalorier. 2. Cirka 220 kalorier. Eller 3. Cirka 330 kalorier. Hvor meget var han? 90 kilo. 90. Jeg tager 2. Fuck. Ja! Okay, vi tager diverse. Rigtigt eller forkert? En regnbue optræder aldrig alene. Rigtigt. Ja, men jeg tager den ikke. Fordi det ellers kommer jeg aldrig i gang, fordi det er så klog. Nej! Og nu er det pige, så vil jeg have den. Ved du hvad? Du får den. Du får den. Jeg ved det bare ikke. Nej. Nå, det smager godt. For næsten $1 million solgtes en Fender Stratocaster Blackie på auktion for nogle år siden. Hey, jeg er selv vælge. Hvilken en tror du? Benny, der er valgmuligheder. Jeg er ret. Okay. Hvem havde ejet guitaren? 1. Eric Clapton. Elvis. 2. Jimi Hendrix. Eller 3. John Lennon. Hvor fuck skal man kende? Jeg tror, jeg kender John Lennon, så jeg tager ham. Det var Eric Clapton. Peach eller bræk? Kom nu. Det er efter pige, så jeg tager. Duften af pige, det vil du ikke vide. Det var rød, jeg kommer tilbage. Okay, vi er tilbage. Han er gået ud igen. Så jeg får lov til at skyde ham 2 gange. Okay, Biff Wellington er Chateaubriand Bøf er 2 berømte kødretter og navngivende efter 2 fremstående 1. Politikere, 2 opfindere, 3. teaterdirektør. Teaterdirektør. Fucking forkert, mand. Ad mit bræk. Jeg slår dig alt, for jeg kan, hvis du får. Fucking piece. Den forbliver de slag, hvis du suger den. Hvad fanden er ingredienserne til det der lort? Rigtig bræk. Meget bedre. Altså det er en hundemad eller? Ja. Chokoladepudding, tror jeg. Og jeg kan godt lide hundemad, det har jeg smagt før. Jeg håber bare, det er det samme. På hvilken europæisk ø dyrker man te? Italien er der ikke endnu. Nej, Azorenerne. Fuck det. Jeg håber, det er pudding. Kryds fingre.
Er det godt? 2 klatter af Macallan, Fine og Rare. 1926 koster $3.300 på Old Homestead Steakhouse i Atlantic City. Hvor laves denne spiritus? 1. Canada, 2. Skotland, 3. Irland. Jeg regner ikke med, det er Canada, så jeg siger Canada. Godt, det er Skotland. Eller Baby pudding. Nej, jeg siger ikke lavet pudding endnu. Fik du pudding? Den er skide god. Dufte. Fra hvilken blomst kommer vanilje? 1. Vaniljeorkideen. 2. Vaniljeliljen. Eller 3. Vaniljekrokussen. Krokussen. Vaniljeorkideen. Orkideen, jeg skulle da lige her slå, der kan man. Baby white. Eller Ballon clippings. Det er bare græs. Græs, okay, så jeg tager grøn. Lime. Det dufter faktisk konje. Den er god.